Og så sad jeg og tænkte på, ja, men man skal nok altid starte med at finde ud af, at man er i gang med at lave noget, som har værdi for nogen. Og den tog vi så, den snak, og så endte vi med, at det kunne vi godt se, at der var værdi i det for nogen. Det er det, vi kalder attractiveness of opportunity. Men så er der en ting mere, man skal have, når man skal vurdere, om man skal støtte initiativ. Hvad tror I, det er? Det er ability to implement. Og den der sidste del, den var vi lidt i tvivl om, hvordan den der ability to implement egentlig skulle gå. Men da vi fik snakket det godt igennem, så kunne vi godt se, at det kunne vi nok også godt finde ud af. Og nu er jeg så samlet rigtig mange mennesker og håber på, at vi kan få det til at lykkes. Som sagt, så er mit navn Jakob Holst, og jeg har fornøjelsen af at stå i spidsen for DTU Executive School of Business. Og inden vi præsenterer programmet, og det vil Jesper Christiansen gøre, min kollega, som er programchef sammen med Lasse, så vil jeg måske godt lige knytte to ord til, hvorfor DTU og hvorfor DTU Business. Vi, måske for nogle af jer er det en overraskelse, at der overhovedet er en business school på DTU. Hvorfor ligger den ikke på CBS? Og det er der en meget god grund til, at den ikke gør. De har også en business school. Men det, der er særligt her, det er, at DTU har en ambition om et sammenhængende innovationssystem, helt fra grundforskning og til værdiskabelse i virksomheder. Og DTU Business sætter så ind, kan man sige, i den del af værdikæden, hvor viden og patenter omformes til kommerciel værdi i virksomhederne. Hvordan får vi kommercialiseret, hvordan får vi skabt reel værdi, som så også giver værdi til samfundet? Det er det, vi fokuserer på. Og det gør vi gennem, primært gennem executive education, altså hvor vi arbejder med uddannelse af ledere i forretningsledelse. Vi blev stiftet i 1997 efter forbillede fra MIT, og startede med at lancere en 2-årig executive MBA. Og vi har de seneste 6-7 år specielt fokuseret meget på innovation og på forretningsskabelse. Det er sådan en integreret del af det vi gør. Men det har været et bærende element fra starten, og er det i alle vores programmer, at vi kombinerer førende international viden, altså folk, der kommer fra hele verden, så faculty kommer overalt fra, med at deltagerne på programmer her altid løser konkrete opgaver og projekter i virksomheder. Fordi den der lean back, ej, nogle spændende plancher, og så hjem og glem. Det er ikke modellen. Modellen er, at man skal forholde sig til det, man skal ud og prøve på det, man skal arbejde, og glæden ved og frygten ved at skulle ud og prøve kræfter og se, om man kan skabe et resultat. Det er der, der sker en læring. Det er faktisk sådan, at for 6 år siden lancerede vi et andet program, der hedder Certificate in Entrepreneurial Leadership. Det er langt ord. Det handler egentlig om, at vi har en ambition om, sammen med store virksomheder, at skabe ny kerneforretning. Og det er meget ambitiøst faktisk. Hvordan gør man det? Og der har nu over de 6 år har 19 store virksomheder modnet 50 markante forretningsidéer gennem programmet, som er et halvt år, hvor vi netop kombinerer undervisning og det, at man arbejder på projektet intensivt. Og afgangseksamen, det er, at man fremlægger en business milestone plan for sin ledelse og for et eksternt panel. Og hvis de nikker til den, ikke nødvendigvis, at man vil gennemføre det, men måske til anbefaling om, man ikke vil, det kan være begge dele, og de synes, det er et godt stykke arbejde, så kan det være, at man består. Så det er meget virkelighedsnært. Da vi er en forskningsinstitution, så baserer vi det på forskningsmæssig tilgang, men vi følger også op på det, så vi har faktisk forskningsmæssigt fulgt op på de her 50 projekter. Og vi kan se nogle spændende ting. Vi kan se, hvis vi måler på kompetenceniveauet for dem, der har været igennem, og det er cirka 105 mennesker, så inden for deres viden og evne til at anvende denne viden inden for forretningsudvikling, den er steget ca. 50%. Det er ret markant. Og den holder sig højt, også når vi spørger dem 3 år senere. Så der er noget omkring den måde at lære på, der gør, at det sidder fast. 60% af de projekter, der har været arbejdet med, er aktive og skaber værdi i virksomhederne. Hvis man spørger en venturekapitalist i USA, så er han hitrate på måske 10. Og det er ikke nødvendigvis, fordi vi er bedre til det. Det kan være, at projekterne har været bedre valgt fra starten. Det skal ikke være det, men det har en vis effekt. Men så kan man spørge, hvad skaber det så af værdi? Hvis vi måler på beskæftigelse, så er de aktive projekter. Der er faktisk i gennemsnit 17 fuldtidsbeskæftigede og 10 deltidsbeskæftigede. Men det er så længe de projekter, så nogle af dem, over tid, så migrerer de jo ind i kerneforretningen, i hovedforretningen i virksomheden, integreres i den måde, virksomheden nu arbejder på, og ikke sådan til at kende igen som et separat projekt. Og der har vi 5 af dem, der er kommet så langt. Og når vi prøver at undersøge, hvad har det egentlig affødt aktiviteten, så står vi med noget, der minder om mellem 500.000 arbejdspladser. Direkte og indirekte.
Og så tænkte vi, når vi nu har prøvet at arbejde på den måde, var det så ikke en god idé at kombinere de her kræfter med al den viden, der sidder i et rum som det her? Med virksomheder, der løber meget stærkere, end de gjorde i gamle dage, og dermed hver mand har halvanden mands job, og meget fokuseret på optimering og kerneforretning og nedskæring og tilpasning, så de ikke får armene om de vækstmuligheder, de ser. Kombineret med et A-kasse- og beskæftigelsessystem, som rent faktisk gerne vil støtte op omkring det her. Kombineret med, at vi har adgang til top faculty ud fra verden. Kunne vi få det til at spille, så vi kunne løse konkrete problemer i virksomhederne? Men så tror vi på, at vi måske kunne lave det her Columbus-æg, som Ellen lige viste før. Så det er baggrunden, og det er derfor, det er DTU Business, der end of day alligevel sagde, det synes vi er en god idé, og så fik udviklet et program omkring det, som vi håber bliver en stor succes, både for virksomheder og for dem, der deltager i det. Det var introduktionen, Jesper, til dig. Nu kommer det så efter lang tid, hvad er programmet? Så Jesper, værsgo. Skal jeg se, om det hele virker her? Jeg vil også starte med en lille anekdote, eller følge op på, hvor Mogensen han sluttede. Og en af grundene til, at vi måske var en lille smule, jeg vil ikke sige negativ, men lidt tvivlende, det var, at et af de spørgsmål, som de to mennesker glemte at fortælle, det var faktisk, kan I lave en mini-MBA for 21.609 kroner? Og der kan man sige, når vi normalt kører MBA-programmer, der koster 350.000 kroner, så er det jo en lille smule grænseoverskridende at skulle i gang med den diskussion. Når det så er sagt, så tog vi også udfordringen op. Det er en, som Jakob siger, vi er vant til at arbejde med projekter, der bliver implementeret. Og det at være med til at skabe værdi i de virksomheder, der deltager, men også for de deltagere, der er på programmerne, det er ligesom omdrejningspunktet for det, vi laver. Hvis vi ikke tror, vi kan generere værdi ud af det, så vil vi hellere holde os væk fra det. Så derfor, da vi gik i gang med selve projektet, så sagde vi, jamen, det her skal være et program, der er specielt rettet imod arbejdssøgende erfarne executives, og det skal være relevant at deltage i. Det at have med executives at gøre, det er en særlig udfordring. Det er en særlig udfordring på grund af mange ting, og det er, at I kommer alle sammen med erfaring. Og der var en Harvard-professor, som vi har arbejdet meget sammen med, der for nogle år siden sagde, Jesper, du skal huske, at når du har med erfarne ledere at gøre, så taler man om den omvendte multiple indlæringstrekant. Og så kiggede jeg på ham, og så tænkte jeg, hvad i alverden taler du om? Og så sagde han, al traditionel uddannelse, det går altså ud på, at der er en, der ved mere end alle de andre, og doserer. Sådan er det ikke, når man har med executive education at gøre. Der sidder erfaringen i princippet i lokalet. Det lærerne bare har, det er, at fra de sidste 10, 15, 20 år, der har de set den ene klasse efter den anden klasse. Det, de er gode til, det er at tage al den viden, der findes i et lokale, og sætte en kontekst og give jer nogle værktøjer, som man kan arbejde videre med. Så siger han, det er hele forskellen på executive education og traditionel uddannelse. Så formålet for os har været, at det skal være et program, der er relevant for topledere, som er ind imellem job, og det skal også være noget, der er realistisk at deltage i. Det skal ikke være noget, vi bare starter op for at beskæftige folk i 6 uger. Det skal være realistisk, og det skal være relevant. Den sidste del af det er, at der findes i dag en masse støtteordninger. Der er det, der hedder 6 uger selvvalg, og det giver mulighed for, at det her kan finansieres. Det er kun 21.609 kroner, så der er en begrænsning for, hvor meget man kan få ud af det. Men vi tog udfordringer op og sagde, at vi kan godt lave et program, der giver mening for deltagerne, og de virksomheder, som vi inviterer ind til det. Mogensen havde lidt fat i det før. De fleste virksomheder har udnyttet vækstpotentiale. Der er også til gengæld i mange virksomheder også begrænsede midler. Det med at få finansieret de gode idéer og få løftet arbejdsopgaverne, når man samtidig er blevet færre og færre hænder, og det ikke nødvendigvis er så nemt at komme til finansiering, er blevet en kæmpe udfordring for mange virksomheder. Så det vi har sagt, det er, at mange af jer vil i jeres næste job blive sat i en situation, hvor I skal være med til at skabe vækst, og det er ikke nødvendigvis, fordi der står en stor, kæmpe sæk med penge, som I bare kan bruge. Så det vi gik ind og sagde, det var, jamen, de fleste af jer vil også komme i et job, hvor den nye chef siger, Carlo, om 100 dage vil jeg gerne vide, hvad du har tænkt dig at gøre her.
Det er ikke et spørgsmål om, at man skal starte et lean-projekt op. Man skal ikke lave 10-årige strategiprojekter. Man har typisk, som Obama sagde, man har de der 100 dage, og så skal man gerne have en god udmelding. Så det der hele ideen i det, det er at skabe et program, der kan lave en 100-dages vækstplan for nogle konkrete virksomheder, som stiller op. For jer som deltagere giver det simpelthen en mulighed for at afprøve jeres evner i nogle industrier, som I ikke nødvendigvis ved en hudende fis omkring, og måske heller ikke naturligt vil komme til at arbejde sammen med. Vi bruger det pædagogiske princip, der hedder action learning, og det har en ganske speciel forklaring, og det er, at når man har med erfarne erhvervsledere at gøre, og man laver den, som Jakob præsenterede med, at man doserer fra den ene ende, så bliver folk lidt grå i hovedet. Jeg havde en gammel studiekammerat, som engang sagde, at hvis undervisning over for eksekutivt skal virke, så skal de have røven på stegepanden, for det, hvis det ikke virker, og de har glæden af det derhjemme, eller får nogle smæk, hvis det ikke virker, så har man ikke det pædagogiske klister, man har brug for. Så vi kører efter princippet, der hedder action learning. Alt, hvad vi laver, er forankret i et konkret projekt. Vi har programmer, hvor vi har implementeringsrater af de her projekter, som ligger på den gode side af 80%. Det er ikke en joke, det er rigtigt. Når man knytter erfarne undervisere, erfarne mennesker sammen om en konkret problemstilling, og man bruger den setting eller den gråzone, der er mellem undervisning og job, så kan man rent faktisk skabe, som Jakob sagde, op til flere hundrede arbejdspladser. Men det kræver, at man får lavet en pædagogisk setting på det, så det virker. Deltagerne på programmet her, de vil blive inddelt i tværfunktionelle grupper. Og vi prøver at mixe folk så meget som overhovedet muligt, på tværs af industrier, på tværs af uddannelsesniveauer. Og det her, det er enormt svært. Det, der sker, det er, at de fleste af jer har været vant til at bestemme derhjemmefra, hvem I vil være i gruppen med. Og her kan man ligesom ikke komme af med de andre. Her har man den udfordring, at man skal rent faktisk få tværfunktionelle grupper til at fungere, og man skal gøre det i en ikke vant kontekst. Det er verdens sværeste. Derfor har vi også engageret nogle erhvervspsykologer, der er vant til at have med sådan en konflikt at gøre på vores executive MBA-program, for det I ryger lige flæsket på hinanden. Og det er ikke noget, jeg siger for at lave skræmmebilleder, men det her bliver meget hurtigt rigtig live, og det bliver rigtig alvorligt, og derfor er det, og det bliver rigtig spændende. Men derfor er det også nogle stærke mennesker, der kommer op og slås. For det alle vil gerne levere et godt resultat. Det er ikke noget, folk deltager i 6 uger for sjov. Der er løbende vejledning. Vi har lavet aftaler med vores internationale professorer, at de også hjælper. Vi har personale, der hjælper. Vi har erhvervspsykologer, der hjælper, hvis kriserne bliver sådan rigtig markante. Så er det også vigtigt at sige, at det her det er ikke et walk in the park. Altså, det er et fuldtidsprogram i 6 uger. Der er undervisning 1,5 til 2 dage om ugen på DTU Business fra tidligere om morgenen til ud på eftermiddagen. Og i en mellemliggende periode arbejder man konkret med nogle vækstprojekter i nogle værtsvirksomheder. Det hele afsluttes med en individuel eksamen. Det skal man efter den danske universitetslov. Man optjener det, der hedder 10 ECTS-point. Det er en 6. del af en executive MBA. Og den rigtige eksamen, den foregår, når man præsenterer virksomhederne. Nu er rektor gået, så kan jeg godt sige det. Det er den rigtige eksamen. Det er den eksamen, hvor man stiller sig op foran ledelsen i virksomheden og præsenterer, hvad man er kommet frem til. Udvælgelsen af værtsvirksomheder, det er noget, som vi har ret god erfaring med. Vi gør det på mange af de andre programmer. Og det, vi ligesom har sagt som kriterie for det her, det er, at det skal være et forretningsområde, hvor virksomheden i dag hverken har de ledelsesmæssige eller økonomiske ressourcer til at få det løftet. Så det er ikke noget med, at vi skal ud og konkurrere med konsulentfirmaer og tage job for McKinsey osv. Det er opgaver, som henholdsvis enten bliver løst ved sådan en initiativ, eller også kommer til at ligge i skuffen. Og lidt for at følge op på Mogensen, altså det er ved at være relativt indlysende for de fleste af os, at hvis vi i den vestlige del af Europa ikke får skabt noget vækst, så er vi altså meget værre ude, end vi egentlig går rundt og tror i øjeblikket. Altså kineserne og inderne, de har altså ikke sluppet foden for speederen. Så det her, det er et spørgsmål om at generere vækst.
Vi har også med virksomheden diskuteret, at det her skal være projekter, der har en realistisk chance for at blive implementeret. Det er dødssygt at bruge 6 uger på et projekt, som man selv synes er fantastisk godt, og man fra virksomhedens side i virkeligheden aldrig nogensinde havde drømt om at implementere det. Så det er en del af vores arbejde, det er at få screenet projekterne rigtig godt. Så skal der også være en organisatorisk robusthed i virksomhederne til at kunne håndtere en gruppe på 5 til 6 af jer. I er enormt vanskelige at have med at gøre. Og det er I, når I bliver sat sammen, fordi I er vant til at bestemme til hverdag. Og hvis man har sådan en lille virksomhed, hvor der pludselig kommer væltende 5 til 6 mennesker, som har prøvet alverden, så skal man altså kunne stå imod. Til gengæld har jeg engang været projektvært for sådan et projekt, og det er, hvis man kan styre det ordentligt, så kan man få jer til at lave ufattelig mange ting. Så derfor kigger vi også lidt på, om projektværterne er smarte nok til at finde ud af, hvordan man udnytter det her optimalt. Og så har vi lavet en screening. Virksomhederne betaler et symbolsbeløb på 30.000 kroner for at være værtsvirksomhed. Og det er også for at få sorteret, at det ikke bare er noget, folk melder sig til og siger, ej, det vil vi gerne. Og så dukker der pludselig en top-committed gruppe op, og så er der nogen, der siger, hvor kommer I fra? Altså, her er de udvalgt, og de er screenet på forhånd. Vi plejer normalt til de her projekter at modtage i stedet med 3-4 gange sådan henvendelser, som det, vi kan honorere. Så for os er det en luksussituation, at vi kan vælge de bedste projekter. 90% af jer har, selvom hvis man sendte jer et survey, hvor I sagde, at vi har primært arbejdet med general management, 90% af jer er nok i virkeligheden funktionsspecialister. Det kan godt være, at I arbejder med generel ledelse, men det har typisk været inden for produktion, salg, markedsføring, økonomi. Og det vil sige, at general management, som I arbejder med, det har I arbejdet med i forhold til en given industri eller en given virksomhed. Og det vil sige, at der er nogle af jer, der er enormt skarpe på finance, der er nogle, der er enormt skarpe på operations, og så er I måske i virkeligheden ikke ved så forfærdeligt meget om marketing. Så det vi gør, det er, vi tager jer gennem hele virksomhedens værdikæde. Det her kan ikke sammenlignes med et 2-års executive MBA-program, men vi bruger nøjagtigt de samme type lærere, og de har fået til opgave at kondensere det, de normalt ville undervise på et executive MBA-program, til at passe til det her format. Så vi kører jer gennem hele værdikæden fra marked. Hvad driver efterspørgselen i et marked? Det er typisk der, hvor de fleste virksomheder har det største problem, det er, at vores strategier de er udviklet ud fra devisen om, at vi har købt en maskine til 300 millioner, og vi vil gerne afskrive den hurtigst muligt. Men det, den producerer, det er jo ikke nødvendigvis det samme, som alle kunderne efterspørger. Så det at finde ud af, hvad er det for et givet marked, der egentlig driver efterspørgselen, og så finde ud af, hvordan er det, man aligner resten af sin virksomhed efter det. Så der bliver 1,5 til 2 dage af alle de her emneområder, hvor I bliver banket igennem undervisningen. Så for markedet over, hvad kan man egentlig uddrive af et regnskab? Hvordan skaffer man penge? Hvad koster penge? Og hvordan afdækker man risiko? Operations management går vi igennem. Vi kører salg og marketing. Mere og mere fokus på salg. Altså sandheden er, at vi er rigtig gode til at lave planer i de fleste virksomheder, men det, der i virkeligheden flytter noget, det er, kan vi sælge eller kan vi ikke sælge? Innovation management, og så til sidst det grusomme af det hele. Hvordan er det i virkeligheden, vi får lavet de nødvendige forandringsprocesser, og hvordan får vi implementeret, så det her rent faktisk også virker. Der er vejledning løbende på projekterne. Vores professorer og nogle af vores kollegaer er med til at sørge for at få snittet projekterne til. Der er også nogle erhvervspsykologer, der kommer ind på et tidspunkt og arbejder intensivt med grupperne for at finde ud af, hvordan er det egentlig, man opbygger grundstammen til at lave et high performance team, når man blander folk, som ikke nødvendigvis kender hinanden. Og som sagt, det slutter af til sidst med en formel eksamen. Det er derfor, den er med den farven for det grønne klæde. En formel akademisk eksamen, hvor man får en karakter. Og så er selvfølgelig det vigtigste af det hele, præsentationen for værtsvirksomheden. Underviserne er folk, som vi har brugt i mange år på executive programmer og på executive MBA-programmer. Det, der egentlig er lidt rørende ved dem i den her henseende, det er, at business schools har det verden over fantastisk godt, når industrier har det godt.
Så når der er opturen, så har business schools det rigtig godt, og nedtur, så har de det dårligt. Og den langt overvejende del af dem her, de har været inde og sige, vi vil gerne være med på det her. Vi vil også gerne gøre det til et reduceret fee, for det vi synes, at det er vores ansvar at sørge for at betale tilbage til erhvervslivet i perioder, hvor det ikke nødvendigvis går så forfærdeligt godt. Så de her mennesker, de underviser på nogle rigtig store skoler. De kommer fra Insead og Nøgenrode og Edinburgh, og så det her vil vi gerne være en del af. Vi kommer gerne, og I må godt tage halvdelen af vores fee, har et par af dem sagt, fordi vi vil gerne være med på det her. Og så har de samtidig været en lille smule misundelige på, at vi i Danmark har en model, der egentlig gør det her muligt, som de siger, hvis vi kunne være med til at eksportere det her initiativ til andre lande, ville det jo være fantastisk. Som sagt, det er et tosidigt beskæftigelsesinitiativ. Formålet er i virkeligheden at give en bredere forankring for en gruppe erfarne erhvervsledere, sådan at de reelt har en bedre chance for at komme i arbejde. Den anden del af det, det er, at hvis vi kan kombinere det med, at vi løser nogle specifikke vækstprojekter for virksomheder, så er det bare fantastisk. Og det var lidt som Mogensen startede med at sige, hvis vi kan få de her to ting til at smelte sammen, så har vi altså en fantastisk cocktail. Deltagerprofilen, det er for tidligere executives. Så det skal være folk, der har været leder for ledere i større virksomheder eller medlem af direktionen i mindre virksomheder. Og så er der sikkert en, der siger, hvor er det, vi drager grænsen mellem det? Og der har vi sådan som gråzonen sagt, over eller under 100 deltagere eller medarbejdere, så er det der, vi laver den. Derudover så tilknytter vi seks nyuddannede akademikere. Der har vi bedt A-kasserne om at være med til at headhunte dem, for det ellers ender vi med at få 200 ansøgere på de seks. Det er jo mennesker, som får en mulighed for dels at få et netværk blandt folk som jer, men også reelt at komme ind og arbejde på et rigtigt projekt i en virksomhed. Alt det, man snakker om, og sørge for, at de rent faktisk kommer ud og være i virksomhederne og prøver nogle ting, det giver vi en mulighed for jer. Så spørgsmålet, hvis nogen af jer er rigtig interesseret at være med, så er spørgsmålet, hvordan er det egentlig, man tilmelder sig? Og her er der lige en lille grøn ur, og nu skal vi se, om nettet over i den her halvdel af huset er rigtig hurtigt. Så trykker man på det link der. Kan gå ind på business.dtu.dk. Går der lige et stykke tid, vil jeg forestille mig. Der var den. Så kommer man ind på vores kære hjemmeside. Og herinde, der er der et lille link hernede, man kan trykke på. Og så kan man udfylde sin application form. Kommer det op, man skal fortælle lidt om sig selv. Man skal skrive en motiveret ansøgning, hvorfor man godt kunne tænke sig at være en del af programmet. Og så vedhæfter man også et CV. De bliver vi uploader dem til vores website. Så det er processen. Den bliver åbnet klokken 13 i dag. Vi har allerede fået de første ansøgninger. Der sker en screening af folk, der kommer ind. Og måden vi screener på er selvfølgelig, at vi skal jo sammensætte nogle tværfunktionelle grupper, som passer bedst muligt til diverse virksomheder, vi har. Sådan så vi sørger for, at de fleste kompetencer er dækket af i grupperne. Fra den 5. september vil folk, afhængig af, hvor de har ansøgt, løbende få besked. Derefter, når man har fået okay til at være på det, så skal man udfylde de sædvanlige formularer til A-kasse og jobcenter. Det ved Ulrik en hel masse om. Og så skal man i virkeligheden fremsende dem til dem, og når man så har fået stempel fra A-kassen eller jobcentret, så melder man tilbage til os. Vi lukker tilmeldingen til første runde her senest den 24. september, så vi vil råde jer til, hvis I er interesseret, så sørg for at prøve at se, om I kan få det forhåndsgodkendt så tidligt i processen som overhovedet muligt. Sidst men ikke mindst, det er et fuldtidsprogram. Det kræver, at man er disponibel fra den 8. oktober til den 16. november, når der er eksamen. Der er undervisning i efterårsferien. Folk kan selvfølgelig blive syge.
det hænder jo, at der er nogen, der bliver syge. Men vi skal ikke have folk med, som ikke er committed til det her. Så hvis man ikke kan committe sig til de 6 uger, så skal man ikke søge. Det bliver pest og bylder for resten af gruppen, og det giver unødig tension i forhold til værtsvirksomhederne og interne grupperne. Så hvis folk ikke kan afse de 6 uger, der er selvfølgelig også nogen, der har spurgt, jamen hvad nu hvis jeg får job indimellem? Og der kan man sige, at det kan jo selvfølgelig være en lykkelig begivenhed, der gør, at man skal starte rigtig, rigtig hurtigt. Men man kunne måske også diskutere med nye arbejdsgiver, om man i virkeligheden skulle færdiggøre det her, og så begynde på sit nye arbejde en uge senere. Det er i hvert fald dumt ikke at færdiggøre, og det stiller resten af gruppen i en lidt besværlig situation. Så med det er det præsentationen af programmet. Er I interesseret, så hedder det www.business.dtu.dk. Der kan I gå ind og læse om programmet. Er der spørgsmål, så er der også telefonnummer derinde, hvor I kan ringe. Og hvis der er nogen her, der har spørgsmål nu, så har vi selvfølgelig også tid til at snuppe den nu. Ja? Vil I gerne have ansøgningerne på dansk eller på engelsk? Det er sådan set revnende ligegyldigt. Grunden til, at vi kører programmet på engelsk, er, at det giver os mulighed for at hive nogle reelle kapaciteter til landet. Ligesom der er en del af vækstprojekterne, som har scope ud over landet. Og det vil sige, der vil de typisk skulle kunne bruges i datterselskaber i nogle af værtsvirksomhederne. Så derfor vi kører det på engelsk. Ja. Har du nogle vækstvirksomheder i Jylland, så det kunne give mening at melde sig til, hvis man kom på Jylland? Jeg synes, hvis du er interesseret, så skulle du melde dig. Så har vi sagt her, at så finder vi virksomheder i Jylland, hvis det skulle være. Det kræver, at antallet af deltagere går op med grupper og så videre. Så der er lige noget logistik i det. Hvor mange er rundt op og planlagt? Altså forløbig har vi planlagt at køre en rundt. Men som Lasse på et tidspunkt sagde, det her det er en af den type programmer, der enten kører man ikke noget, eller også kører man 4. Så det vi har gjort her, det er, at vi har sagt, at vi kører det her som pilot for at tage læring af det, men regner med at få næste runde op og køre relativt hurtigt. Altså det der er den store udfordring med det her, det er jo, at det er ikke så meget at få programmet op at køre. Det er heller ikke så meget at finde værtsvirksomhederne, men hvis vi virkelig skal have de kapaciteter, som vi har fået til at undervise, så kræver det altså, at man er lidt hurtigt ude og booke dem, for det er typisk faculty, som man skal booke i et år til halvanden i forvejen. Ja? Hvis man har været inde på jeres hjemmeside og registreret sig, så er det muligt for at gå ind og redigere ting for eksempel referencen. Ja, altså man... ellers går du ind og gør det en gang til, så oplager vi nok, du har været der 2 gange. Så, ja. Hvordan udvikler I de folk, som kommer med? Er det antal års erfaring, vi snakker om? Er det antal ansatte hver år? Jamen det, igen, som jeg siger, det afhænger af, hvad det er for nogle virksomheder, vi udvælger til sidst. Altså vi er gået i gang med processen med at udvælge virksomheder, men vi får hele tiden henvendelser, og vi vil gerne have de 5-6 i går sådan bedste projekter til sidst. For det er klart, hvis de her projekter bliver succesfulde, og det håber vi, de gør, så skaber de vækst i virksomhederne og forhåbentlig også job. Og det vil sige, der har det meget at gøre med, at det er en pædagogisk udfordring på en og samme tid at sammensætte grupperne, så man ret hurtigt i løbet af 6 uger kommer ind i processen, men også giver jer en mulighed for at arbejde med nogle industrier, som I ikke ved en hudende fis omkring. For det er også en del af det at have med executive education at gøre, det er, at man bliver kastet ud på dybt vand og skal finde ud af at svømme. Så vi kigger selvfølgelig på, om man opfylder de sådan formelle kriterier for det, og så også, hvordan vi sammensætter grupperne. For det er klart, at får vi 40 ansøgninger for folk, der har været produktionsdirektør i større virksomheder, så bliver vi nødt til at vælge, for ellers bliver det en skævvridning af programmet. Så vi vil gerne have de forskellige funktioner repræsenteret i virksomhederne, eller i hver af grupperne. Ja. Kan man selv stille et forslag til en virksomhed? Og man? Selv kan stille et forslag til en virksomhed? Det kan man godt. Det kan man sagtens. Hvis der er nogen af jer, der kender til virksomheder, som kunne have gavn af det her, så må de meget, meget gerne kontakte os. Men det projekt, som hvis du kommer rendende med et, så vil jeg ikke umiddelbart tro, at du kommer til at arbejde med det projekt. For en del af ideen her er, at man eksponerer folk
for nogle helt andre problemstillinger, end dem, man er vant til til hverdag. Ja? Vi ser Joanne Heiland på listen. Hun underviser også på jeres selvprogram, ikke? Ja. Hvad er forskellen på de her to programmer? Er det her et topsæt af selvprogrammet, eller... En gang til. Er det her program et topsæt af selvprogrammet? Nej. Altså, Joanne Heiland underviser endnu mere på selvprogrammet. Det, vi har gjort, det er, at vi har taget nogle af de lærere, vi bruger på nogle af vores andre programmer, eller som vi har i vores netværk, og bedt dem om at kondensere deres materiale, selvfølgelig også skære noget fra, og køre det igennem på 1,5 til 2 dage. Det svarer ikke på spørgsmålet, nemlig. Er det her program med alle undervisere osv., er det mest af alt et topsæt af selvprogrammet, eller er det... Nej. Nej. Jeg tror, en del af det kan jeg sammen. Jamen altså, du kan sige, at den måde, det er bygget op på med, at du gennemgår hele virksomhedens værdikæde, minder jo meget om, hvordan du egentlig skruer et klassisk executive MBA-program sammen. Men det er klart, at på 6 gange 1,5 dag, så er der grænser for, hvad man i forhold til 80 dage, hvad man kan nå. Ja. Lige nu bliver det meget specifikt, jeg vil gerne svare på det specifikke. Det er helt specifikt. Selvprogrammet er 18 fulde undervisningsdage. Og Joanne optræder en dag, så det er en 18. del af selvprogrammet, man kan sige det sådan. For at være, hvis nu skal være meget specifikt, det er ikke ret mange, der måske forstår det, men det er meget specifikt lige netop i forhold til det. Så det er ikke det samme. Ja. Hvad med undervisningsdelen? Er der også meget hjemmearbejde der? Altså, der er minimal forberedelse. Det vil sige, der vil være nogle cases, der skal læses til hver eneste gang, sådan så folk i hvert fald kommer og er relativt forberedt og kan deltage i undervisningen. Men ellers er det typisk sådan, at undervisningen prøver vi at lægge mandag tirsdag, og så er der resten af ugen, hvor man i virkeligheden arbejder med projektet for virksomheden. Og så er det jo i øvrigt, ligesom alle andre selvstyrende grupper, der går på tværs af funktioner, at man internt i gruppen finder ud af, hvordan skal vi 6 mennesker egentlig arbejde sammen. Og det er enormt svært, når man ikke er ansat i samme virksomhed, og der ikke er nogen, der bestemmer over de andre. Så det er også en del af opgaven. Ja? Altså man får jo en credit for de, hvad hedder det, 10 ECTS point ifølge Bologna-skalaen. Men jeg vil hellere sige, at det her er et program, der er fuldstændig skræddersyet til at lave en vækstplan på 6 uger. Så derfor skal man skal ikke sammenligne de to. Altså, vi har lavet initiativet her primært med henblik på at opkvalificere arbejdssøgende executives, der er in between. Og det vil være dem, vi primært udvælger til programmet, men man kan sagtens forestille sig, at folk også stiller op og siger, at man laver det som egenbetaling. Men prioriteten vil være at have folk igennem, som er in between jobs. Det kan jo også godt være, at vi også siger, at for at præcisere det, altså man kan være i et outplacement-forløb, og der er man meget velkommen til at gå til det outplacement-firma, man er til, og sige, det her det vil jeg gerne. Og vi snakker også med outplacement-firmaerne. Man kan være i dagpengeperioden, det er nok der, vi ser langt flest deltagere, så kan man endelig være tilknyttet et jobcenter senere i forløbet, hvor der faktisk også er mulighed. Og så er der også egenbetaling, eller hvad andre kasser, du kan finde og betale. Så man kan sige, at hovedkriteriet er, at du er in between jobs, fordi du dedikerer dig fuldtid til det her, men der er selvfølgelig en vifte af finansieringsmuligheder, og finder du de her godt 21.600, så er vi sådan set glade. Yes. Flere spørgsmål? Så er det bare ind på business.dtu.dk.